Hej og velkommen til den her video. Jeg har ikke lagt en video op i rigtig lang tid, og nu tænker jeg, at vi lige laver en ny en i dag. I dag laver vi en all around sommer video fra alle de steder, jeg har været den her sommer. Og jeg tænker også lige, at det var et godt tidspunkt til at få brugt min nye kamera, som jeg har købt, og jeg håber, man kan se, at der har været bedre kvalitet nu i de her videoer. Så ja, jeg håber, at I vil kunne lide den her video, men jeg tænker bare, at vi kommer i gang med den her. Så det første sted, vi lander her i den her video, det er sgu Aarhus. Og ja, der var jeg sammen med Andreas, og vi var der i en dag. Men vi formåede alligevel at besøge Moesgaard Museum sådan der, kind of. Den gamle by. Vi var på Aarhus Museum også. Og ja, så gik vi noget ved at komme rundt i Aarhus by, så det var ret fedt. Og det var en spændende oplevelse at prøve at komme ind i den her store by i Jylland. Hallo, yes. Så er det bare dig og mig. Jeg ved ikke, hvor Andreas er. Ah, pis, der var han sgu. Jeg håbede ellers, han lige var hoppet i vandet. Den næste by, vi landede i, det var så Aalborg. Og det startede jo ud med at være nogle problemer. Eftersom at vi ikke havde eftersom vi var blevet snydt med vores lejlighed, så derfor manglede vi så et sted at bo til starten, men vi løste og fandt et rigtig lækkert hotel i stedet for. Så skal vi tage lidt ekstra for, men det er fint. Nogle gange må man også betale lidt mere for kvalitet, og det gjorde vi så i det her tilfælde, og det var ret lækkert at bo dernede. Og så kom vi også rundt i Aalborg. Vi fik set Aalborgshårene. Vi kom i Zoo. Vi gik ind i byen. Vi gik rundt ved havnen. Det var virkelig en fed by. Næste by er Sæby, og der boede vi i hos Andreas' familie, og det var sgu meget hyggeligt i en lille by, men det var primært base for, at vi kunne komme til Skagen og Robbie Amil uden problemer, fordi vi havde vores rejseplads, så der tog vi hen, og det var en god base her, fordi man kunne også komme til Frederikshavn, og så var det også en lille hyggelig by i Sæby, så alt i alt. Så føler jeg, at den her Jylland-tur, hvor vi har været, de her tre steder i Jylland, faktisk var ret perfekt, ret fint, stille og roligt.
går vi faktisk videre til den nye sted på den her tur, og det er Holbæk. Men ja, hvad skal jeg sige, jeg nåede ikke at filme så meget i Holbæk. Det var meget mere afslapning, men jeg vil sige, at hvis der var noget, jeg fik dernede, som jeg selv synes var fedt, det var nogle rigtig fede dronevideoer. Så det var bare lige det næste sted, jeg ville tage. Looking for a way out, I can't find my way now. I just need you by my side. Lately I've been thinking, baby, we could get away and never look back. Never look back. Sidste sted i den her video, ja, det kan jeg vel selv regne ud, hvis jeg ser mine videoer. Det bliver så Bulgarien, som man så også tog ind i, til sidst, hvor jeg var en uge i Sunny Beach. Og det er også her, hvor jeg vil vise jer nogle steder dernede, nogle af mine videoer. Og så håber jeg, at I kunne lide den her video, og så håber jeg, at I kunne lide de her videoer, jeg har skidt jer ind til. Og hvis I godt kan lide videoen, så må I give den et kæmpe like, husk at give den et kæmpe subscribe, og så fyrer vi bare en næste video af, hvis I gerne vil have flere af dem her, så vi ses til en anden gang. Adios. Lately I've been thinking, baby, we could get away and never